Som vi kan se, så handler i dagens video om min prediction på Premier Leagues tabel denne sæson her. Jeg vil give min bud på, hvem der ender på førstepladsen, på andenpladsen osv. Og jeg er helt sikker på, at I kommer til at være meget uenige med mig. Så lad os bare komme i gang. Så på 20. pladsen, der har vi Leicester, og som det ser ud lige nu, så kommer Leicester til at stå over for en mindst 12 points point reduction på grund af deres brud på PSR-reglerne. Og når man samtidig hold, som kommer til at kæmpe sig for at holde sig oppe, så er det ret meget for frataget 12 point. Fordi hvis man kigger på de sidste 3 sæsoner og kigger på de point, der er blevet uddelt der, hvilket er sjovt nok ikke er en holdbar måde at lave beregninger på. Men hvis det nu kan lade sig gøre, at man laver de beregninger her, og ligaen er lige så competitive den her sæson, som den har været de sidste 3 sæsoner, så kræver det simpelthen, at Leicester de ender på en 12. plads, for at den her point deduction ikke kommer til at resultere i, at de rykker ned. Derudover så er deres træner taget til Chelsea. Han tog deres bedste spiller med. Var det i 37 år snart, og så tror jeg også, at han er på et sidste år i hans kontrakt. Og der er sådan en high profile køb. Det har været ham her, Bobby Digodova-Reid, som er en 31-årig kantspiller, og som spillede en deltidsrolle for Fulham sidste sæson, så de har ikke rigtig noget sådan firepower på nogen måde. Så kommer vi til 19. pladsen, hvor jeg har sagt Southampton, fordi hvor kommer deres mål fra? Sådan helt seriøst. Og hvis de fortsætter med at spille bolden i dybden for forsvaret, så bliver det meget hurtigt set igennem. Jeg føler også, at de giver bolden ret hurtigt væk ved at gøre det her. Så det har de også brug for at lave om på. De har nogle spillere, som er sådan ret dygtige til at aflevere op i selve angrebet og deres midtbane, men de har ikke rigtig nogen, som kan ligesom give det her end result her, altså kan sparke bolden i målet. De har hentet 36-årige Lallana til klubben, som ikke rigtig spillede sidste sæson, og så har med Brereton Diaz, jeg er ikke sikker på, hvordan man udtaler hans fornavn, men ham har de hentet til klubben, som også bare var skåret sidste sæson. Så de her indkøb, de er egentlig ikke særlig inspirerende, og jeg tror derfor, de kommer til at ende på 19. plads. På 18. pladsen, der har vi Nottingham Forest, og ja, jeg synes, at Elliot Anderson her var en super tilføjelse til klubben her, som måske mangler noget mere kvalitet på midten sidste sæson. Men Nuno som træner, det har jeg ingen tiltro til whatsoever, og jeg føler, at de måske var ret heldige sidste sæson at holde sig oppe, trods den her point deduction her. Så jeg føler egentlig bare, at de kommer til at ryge ned den her sæson, hvis ikke de kommer til at, eller hvis ikke de laver nogle flere indkøb, nogle indkøb, som faktisk kan improve dem. Ja. Okay, så jeg har en anden blues på lige nu, fordi at det er et par dage efter, og jeg glemte at filme den her del her. Så på 17. pladsen, der har vi Ipswich. Og jeg vil sige, at Ipswich var et hold, som spillede noget af det bedste fodbold i Championship sidste sæson. Hvor det sluttede med 96 point og med 92 mål scoret, og jeg tror kun, de tabte 6 kampe og sådan noget. Det var ret tosset i hvert fald. Jeg tror personligt, at de kommer til at spille bedre fodbold mod top 6 holdene, fordi de er et... McKenna han har gjort dem til sådan et rigtig godt kontrahold, og jeg tror, det vil komme til at fungere bedre mod top 6 holdene, end det vil gøre mod resten af holdene. Hutchinson er et rigtig godt køb. Jeg vil sige, at Greaves er et rigtig godt køb, rigtig spændende køb og et rigtig vigtigt køb for dem faktisk også. En spiller, som kan spille både venstreback, centerback, højreback, så de kan få lov til at skiftes mellem, hvad de vil, om de vil spille med en trebakskæde eller en firebakskæde. Og jeg tror, det kommer til at være rigtig vigtigt for dem at have en spiller som ham denne sæson her. Især når de spiller mod hold med teknisk bedre spillere, altså Premier League hold, ikke et Championship hold. Så jeg tror virkelig, at han kommer til at have en stor effekt på dem i fremtiden. Især også næste sæson, når de så eventuelt rører ned, i hvert fald i min prediction her. På 16. pladsen, der har vi Everton, og selvom Onana var en fantastisk spiller i alles, inklusive mine egne øjne, så føler jeg ikke rigtigt, at han var en Everton-spiller som sådan. Dog har salget af ham gjort Everton til et hold, som er dårligt rent defensivt, især på midten. Og derudover så er der også snak om endnu en point deduction, som de led under sidste sæson et par gange, så jeg husker. Og jeg føler lidt, at det her fortsætter, det kommer til at have en effekt på spillerne. Og selvom de endte på 5. pladsen sidste sæson, så føler jeg også, at Dyche var ret heldig. De fortjente ikke at komme på en 5. plads. Det kommer også til at være deres aller sidste sæson i Goodison Park, hvilket kommer til at være emotionelt for både fans og for spillere og for trænerstab og det hele. Så jeg tror måske også, det kommer til at have en effekt på dem. Om det så er en god eller en dårlig effekt, det er jeg ikke sikker på endnu. Men jeg tror dog, at de kommer til at overleve det her drop, og jeg tror, de kommer til at blive op i Premier League til næste sæson i hvert fald. Og på 5. pladsen, der har jeg sat Brentford, og jeg tror, de kommer til at have nogenlunde sæson. Jeg er ikke helt sikker på, om de mister Tony, eller om han kommer til at fortsætte med at være der. Det virker lidt som om, han ikke har nogen planer om at skulle smutte derfra. Så vidt jeg kan se indtil videre i hvert fald. Men hvis de mister ham, så tror jeg, det kommer til at være et ret stort tab for dem. Også selvom de klarer sig nogenlunde sidste sæson, hvor han ikke var med størstedelen af sæsonen. Og Igor Thiago og Carvalho er også 2 super tilføjelser, føler jeg, som nok kommer til at give dem et ret stort boost, både i angrebet og på midtbanen. Så det ser jeg faktisk frem til at se. Og Thomas Frank, han er en super dygtig træner, og jeg er helt sikker på, at han kommer til at fortsætte med at spille den her super pæne fodbold her, som egentlig ligner, at de måske burde spille lige 2-3-4 pladser højere, end de egentlig reelt gør. Men jeg tror, de kommer til at ende på en 5. plads og klare den nogenlunde i hvert fald.
Så kommer vi til 14. pladsen, hvor Wolves er, som kommer til at mangle en winger efter netto skifte her. O'Neil, han er en fin manager, og de har et nogenlunde hold, men jeg tror ikke rigtig på, at Rodrigo Gomez og ham der, Jørgen Strand Larsen, tror jeg han hedder, de er fint nok signings til, at de kommer til at ende højere på ligatabellen denne sæson. Og på 13. pladsen, der har vi Fulham, og på papiret, så er de egentlig et bedre hold, end de hold, som er under 13. pladsen på min liste her, hvilket ligesom er grunden til at give dem en 13. plads. Jeg føler, at de er lidt svært hold at predikte, især fordi de stadig mangler en Palhinha-erstatning. Og jeg kunne sagtens se, at hvis de ikke finder den her defensive sten, som kan stå foran forsvaret, og som kan skærpe for dem og kan spille bolden ud til 8'erne, at de måske kommer til at have problemer denne sæson her. Men igen, så har de fået en god chat penge for Palhinha-salget her, og jeg tror godt, at de er kloge nok til at gå ud og investere de penge smart og få sådan nogle, hvis ikke en god defensiv spiller, så måske et par, som de kan rotere mellem og ligesom, gøre til en rigtig spiller. På 12. pladsen, der er sat Bournemouth, og efter sidste sæson, så tror jeg godt, at de fleste folk vil tænke, okay, Bournemouth kan godt slutte højere end 12. pladsen, især fordi de scorer så mange mål, de var bare et ret spændende hold for at se. Men efter salget af Solanke, så er jeg måske ikke sikker på, at de faktisk har, hvad der kræver for ligesom ikke at være nedrykningskandidater. Jeg føler ligesom Fulham, at det er et svært hold at predikte, fordi hvis man vælger at kigge positivt på det, så kan man godt sige, okay, de kan man bygge et rigtig spændende hold her. De har lige fået en god chat penge for at sælge Solanke, og de har også muligheden for at købe en masse spændende og dygtige spillere. Så de kunne sagtens ende på en 12. plads, uden problemer. Men det kræver også, at ham med Semenyo, tror jeg ned, at deres kantspiller, han fortsætter med at spille lige så godt, som han gjorde sidste sæson, og de måske også har et køb af en offensiv spiller, så de ligesom har noget med dybde, rent offensivt her. Enten en E.K. Adams, som jeg føler kunne være en ret god erstatning for Solanke faktisk. Jeg vil det også sige, at ham Dean Huijsen, som de har købt, han er en super spændende spiller, og jeg tror, at han kommer til at være en kæmpe spiller for dem i fremtiden. Jeg er ikke sikker på, om han kommer til at spille denne sæson her, fordi han stadig er ret ung. Jeg tror, han er 18 eller 19 år gammel, men jeg er super talent og et super køb også. På 11. pladsen, der har jeg Crystal Palace, hvilket nok er lidt kontroversielt i manges øjne, fordi de sluttede utrolig godt sidste sæson. Men recency bias er ikke noget, jeg nødvendigvis abonnerer på, hvilket er grunden til, at jeg har givet dem en efterplads. Olise smutter til Bayern. Jeg er ikke sikker på, om hverken Esse eller Gehi bliver i klubben. Kamada var et super smart køb, eller nu siger jeg køb, men han blev hentet gratis til klubben. Men forhåbentlig kan han blive den her Olise-erstatning, også selvom jeg faktisk tror, at de kommer til at spille ham på midten, fordi han både kan spille offensivt og defensivt. Han er lidt ligesom Bernardo Silva faktisk. Jeg tror, det var tilbage i 21-22 eller 22-23 sæsonen, hvor Bernardo Silva spiller den her double pivot hedder det, rolle sammen med Rodri, hvor at han ligesom var med til at hjælpe Rodri med både at kunne klare det, der skulle klare sin på midten, men også var med til at spille rent offensivt og kunne spille nogle fede bolde i dybden, og jeg bare være med til at kreere lidt mere for midtbanen. Jeg synes i hvert fald, han er super dygtig og han er super spændende. Dog forstår jeg ikke det her køb af Ismaila Sarr. Han er hverken lige så kreativ eller offensiv eller uforudsigelig for den sags skyld, som en spiller ligesom Olise eller Esse de er. Og jeg er jo ret sikker på, at han ret hurtigt bliver fundet ud af. Han er meget sådan, han spiller på meget på en måde, og han bliver virkelig nødt til at kunne adapte til den måde Crystal Palace spiller på, for at han ligesom ikke kommer til at være et negativt køb for dem. Og på 10. pladsen, der har vi Brighton, fordi jeg føler, at de er et hold, som altid på en eller anden måde leverer, uanset hvad. De har dog mistet deres bedste spiller, Pascal Gross, og deres nuværende manager har indtil for 1,5 år siden kun været caretaker i en tysk klub, som spillede i 2. division. Han har så været træner efterfølgende i den her samme klub her, hvor han så også heldigvis for Brighton kunne være med til at rykke dem op sidste sæson. Så han har bevist en eller anden form for kvaliteter. Men om han er god nok til at holde Brighton på 10. plads, hvem ved? Jeg synes, han virker meget spændende. Han er ret ung, og jeg tænker, det er lige det, som Brighton har brug for. De finder altid de her unge talenter, om det er trænere eller spillere, og så gør dem bare til verdensklasse trænere eller spillere. Jeg vil mene, at det bliver en sæson, som kommer til at påvirke lidt af den her uvished. Men trods de her ulemper, som jeg nævnte før, så har de været gode til at købe ind. Jeg føler, at de har købt nogle spændende talenter ind, og nogle talenter, som jeg er helt sikker på, kommer til at kunne blive store i fremtiden. Især ham, der hedder Minte. Hold øje med ham virkelig. Jeg tror, han kommer til at blive kæmpe stor inden for næste par år. På 9. pladsen, og nu kommer jeg nok til at slagte mig, men jeg har smidt Chelsea på 9. plads. Og hvor skal jeg starte? Udover at de har næsten nok målmænd til at kunne starte et helt hold uden markspillere, og så stadig har 36 spillere tilbage. Jeg synes, det er totalt langt ud, det her. Og jeg ved godt, mange af dem selvfølgelig bliver enten lejet ud, eller solgt igen, eller whatever. Men ja, det er simpelthen for langt ud, det her. Jeg ser dem ikke nødvendigvis som et hold, egentlig. Jeg ser dem måske mere som en flok ego, som man gerne vil slå igennem i en klub, som rent historisk set er kæmpestore, og
har vi bevist rigtig meget hen over de sidste mange år. Og jeg tror lidt, det kommer til at blive et problem for Enzo Maresca, som er deres nye træner. Selvom han har været super god i et Leicester-hold, og har taget Leicesters bedste spiller med sig, så tror jeg næsten ikke rigtigt. Altså, der skal meget til, føler jeg, for at han kommer til at holde til efter jul. Hvilket er rimelig hot take, men jeg er ikke sikker på, at han kan. Altså, han har, hvad det kræver, for at kunne være en Chelsea-manager. Men min tanke er lidt her, at der er simpelthen for mange spillere, som alle sammen rigtig gerne vil have spilletid, og som har ligesom fortjener spilletid, fordi de er store talenter, eller up-and-coming talenter her. Jeg føler dog, at det vigtigste, Maresca han kan gøre, det er at finde hans bedste sådan, gruppe af spillere. Det behøver ikke at være de bedste spillere nødvendigvis, men dem skal være de spillere, som spiller bedst sammen. Fordi der er brug for en eller anden form for consistency her. Det har de manglet sidste par sæsoner, føler jeg. Og så kan de her fantastiske spillere, som de har, måske en Sterling eller whatever, en Modric eller hvem end de nu har, ikke at de nødvendigvis er de bedste spillere, men så kan de komme ind og så agere super subs, når der er brug for dem. For jeg tror ikke rigtigt, at altså jeg ved virkelig ikke, hvad de skal gøre med den mængde af spillere, de har, og de fortsætter stadig med at købe spillere. De er interesseret i Joao Felix. Jeg tror stadig ikke, at deres salg af Conor Gallagher er gået igennem. Det kommer også til at skabe noget mere forvirring. Kommer han til at skulle starte? Kommer han til at blive bænket? Kommer han overhovedet til at være en del af førsteholdet? Jeg tror, hvis de er heldige, kan de måske ende på en 8. plads. Hvis de er uheldige, kunne jeg næsten godt se dem komme på en 12. plads. Hvilket selvfølgelig er et hot take igen. Men ja, jeg tror det kommer til at ende på en 9. plads. Og på en 8. plads, endnu et hot take. Jeg tror, at Aston Villa ender på en 8. plads. Og det tror jeg, fordi at de klarer sig utrolig godt til sæson. Og jeg tror, at de overachievede en hel del. Og nu med deres salg af Moussa Diaby og Douglas Luiz, og at de har selvfølgelig rekrutteret rimelig fint, men jeg tror ikke nødvendigvis, de kommer til at komme langt over en 8. plads. Hvis overhovedet over en 8. plads. Amadou Onana, Ian Maatsen, Jadon Philogene. De er altså nogle rigtig dygtige spillere, rigtig gode spillere, rigtig spændende spillere. Men kommer de til at være lige så gode som de førnævnte spillere, Douglas Luiz og Moussa Diaby? Det er jeg ikke sikker på. Og især ikke måske i første sæson. Jeg tror, der kommer til at have meget. Altså, jeg tror, de kommer til at skulle fokusere meget på det squad building igen og finde ud af, hvilke spillere, der passer bedst sammen. Vi kommer til nogle andre hold her senere hen, hvor jeg tænker præcis det samme om dem. På 7. pladsen, der har jeg West Ham, og de ser utrolig spændende ud denne sæson, vil jeg være helt ærlig at sige. Tilføjelserne af, og nu kommer jeg lige til at læse herop, fordi der er så mange. Somerville, Füllkrug, Rodriguez, Wan-Bissaka, Kielemans og Todibo. Altså, det er imponerende køb. Og jeg tror, altså de er alle sammen utroligt spændende køb. Og jeg tror desværre lidt ligesom Aston Villa, at de kommer til at have nogle problemer med at skulle have alle de her spillere ind og sådan passe sammen, især i første sæson. Det kan sagtens lade sig gøre. Man har set det før. Men jeg tror måske ikke, de nødvendigvis har niveauet til mere end 7. plads denne sæson her. Som sagt har de en masse nye spillere. De har en helt ny bagkæde, som alle sammen skal lære hinanden at kende. Og jeg tror, det kommer til at blive tricky for dem de første par måneder her, hvor de blandt andet kommer til at spille Chelsea, Villa, City og Spurs, så vidt jeg husker, som alle sammen har de her tricky kantspillere og offensive midtbanespillere, som alle sammen har de her små tricks, de kan. Så jeg tror måske, de bliver driblet lidt fornemt igennem. I hvert fald i starten af sæsonen her, før de ligesom har fundet deres, hvad kan man sige, deres rytme sammen. Det var så også lidt usikker på deres centrale angreb, også selvom de har den her tilføjelse af Füllkrug her. Michail Antonio, er han stadig en spiller, de kan spille? Kommer Füllkrug til at være helt alene? Han er også 32, tror jeg, og det er en ny liga, han skal til at starte med at spille i, og et nyt hold, og altså, der er virkelig meget tilvænning her. Men deres kantspillere i Somerville og Bowen, jeg tror, de kommer til at have en rigtig god sæson begge to, og jeg tror også, de kommer til at have et forholdsvis højt output begge to. Bowen, han er bare blevet en målscorer nu, og Somerville, han er også dygtig målscorer. Han er god kreatør, og så er han bare virkelig spændende, en virkelig spændende kantspiller. På 6. pladsen, og nu kommer jeg til at blive slagtet igen, men der har jeg smidt Manchester United på. Men jeg skal være helt ærlig at sige, at de har klaret det utrolig godt i præsæsonen, og det har været en utrolig spændende både rekrutteringer og salg, altså i form af Euro, Mathias de Ligt, Masraoui, alle de her sådan, altså enten højprofilspillere eller kæmpe talenter, som folk har været ude efter. Men så kigger man på midtbanen, hvor McTominay, som jeg næsten vil sige er deres bedste midtbanespiller, lige udover selvfølgelig Fernandes,
Han er på vej ud af døren, åbenbart. Så vidt jeg kan se, Casemiro er stadig i klubben, somehow, og så er de ikke lavet flere tilføjelser til midtbanen. Ligeledes har de heller ikke haft de største sådan tilføjelser til angrebet, som har haft brug, altså desperat haft brug for hjælp. Ser Xerxes kommer op på de her 15-20 Premier League mål denne sæson her? Nok ikke, nej. Han kommer nok til at enten blive en rotationsspiller, eller så kommer han til at være en fuldt ud starter, og så har de Højlund som rotationsspiller. Jeg er ikke sikker på, hvordan de egentlig har tænkt sig at sætte op her. De har 2 utroligt unge angriber, som begge to er lidt, altså de er dygtige, og de har bevist, at de kan spille de her topligaer, men de er ikke top-angriber i de her topligaer, så jeg er lidt nervøs på deres vegne. Så har vi Sancho, som endelig er blevet givet en chance, men som stadig kommer til at spille som den her kantspiller, som spiller på bredderne, frem for at spille som den her mere en sådan inverted kantspiller, hvor han altid shinede bedst. Altså når man kigger i Dortmund, så han spiller mere inverted, end han har spillet på bredderne. Og jeg føler, at hvis han skal overtage Antonys rolle, så skal de måske også finde ud af, hvordan han kan få lov til at komme ind, og så måske skubbe Bruno Fernandes mere over til venstre. Have en kantspiller på venstre side, som også måske kan spille som en sådan second striker, inverted winger, et eller andet lignende. Jeg føler nemlig, at Sancho han er mere sådan en tier, end han reelt set er en kantspiller. Men I don't know. På 5. pladsen, der har jeg smidt Newcastle ind, og de fik godt nok at føle, hvordan det var at spille Champions League fodbold sidste sæson, hvor de endte på en 7. plads. Det så ud, som om de havde det hårdt. Og jeg tror altid, at de kommer til at gøre det bedre denne sæson her, hvor de ikke har europæisk fodbold, og hvor de kan fokusere mere på de her nationale turneringer og på Premier League. Fordi de mangler ikke meget nu, for egentlig at kunne komme op og være den her consistent trussel for top 6 holdene. Lewis Hall er et smart indkøb. Gordon og Isak er fænomenale spillere. Men jeg synes dog, at sådan hele deres forsvar, lige på den her Botman, de er ved at blive for gamle alle sammen. Men får de en Marc Guéhi eller en Maxence Lacroix, samt en højre kantspiller, så ser de endelig rigtig, rigtig farligt ud, vil jeg sige. Og på 4. pladsen, der har vi Spurs, som har haft et utroligt spændende transfervindue indtil videre, med utrolig mange sådan store talenter, som er kommet ind, store unge talenter, som er kommet ind her. De har Bergvall, de har Mikey Moore, de har James Donnelly, de har Archie Gray, og så kan jeg ikke huske, hvad deres koreanske kantspiller, som de har købt, hedder. Men han er også utrolig spændende. Derudover så er deres tilføjelse af Dominic Solanke også utrolig spændende. Det betyder også, at Son kommer til at komme tilbage på hans ultimative bedste position, altså left wing. Det betyder også, at selv hvis Richarlison bliver skadet igen, så kommer de til at holde deres niveau, hvilket er utrolig vigtigt for dem. De havde bare utrolig mange skader sidste sæson, som tydeligvis havde en effekt på, hvor godt de spillede. Og jeg tror, med tilføjelsen af alle de her unge spillere, men også at Solanke her, så tror jeg, at de kommer til at klare sig bedre, end de gjorde sidste sæson. Derudover så er Ange også bare en bedre træner i anden sæson, åbenbart, og jeg tænker, at det kommer til at betyde, at de muligvis for første gang i 17 år kommer til at vinde et trofæ, og jeg tror sagtens, de kunne komme til at vinde Europa League og endelig få den her sådan europæiske triumf. Så ja, 4. pladsen til Tottenham, og potentielt et trofæ endelig for dem. På 3. pladsen, der har vi Liverpool, og jeg var faktisk lidt usikker på, om jeg turde give Liverpool den her 3. plads her, fordi de har stadig ikke lavet nogle tilføjelser til klubben. Dem, de har forsøgt at købe, de siger nej tak til dem, og det giver også lidt den her David Moyes-agtige vibe, som dengang, da han spillede hans første sæson for United, hvor de endte med ikke at få nogen de spillere, som de ønskede sig, men de så til sidst endte med at få en Fellaini til klubben, som selvfølgelig er blevet lidt af sådan en urban legend-agtig på en eller anden måde, men som ikke var en god nok spiller til et hold, som havde brug for de her tilføjelser, som Moyes gerne ville have. Dog har de haft en fantastisk præsæson, og de spiller næsten den samme slags fodbold, som de gjorde af Klopp, hvilket er super vigtigt for dem, fordi så skal de ikke til at lære alle mulige nye ting, alle mulige nye taktikker. Det kommer de selvfølgelig til, fordi det er nye træner osv. Men jeg tror, at de spiller, at de næsten spiller den samme slags fodbold, som de gjorde før. Det kommer bare til at betyde, at de nok godt kan ende på en 3. plads. Hvis ikke en anden plads. Hvad med? Og nu kommer vi til første og anden pladsen, som er sjovt nok det vigtigste, og det er mest sådan nok det som kan ende med at blive den mest kontroversielle sådan prediction. Fordi på anden pladsen, der har jeg simpelthen valgt at putte Arsenal. Og jeg tror simpelthen ikke, at de kommer til at kunne udfordre sig det denne sæson her. Og grund til, at jeg tror det er, fordi de har haft 2 sæsoner nu her, hvor de har været så tætte på faktisk at vinde titlen, men er blevet, har, som folk siger, bottet og endt med at kunne få en anden plads. Og jeg tror lidt, at det har påvirket spillerne og træningen for den sags skyld
sådan rent mentalt. Jeg tror, at selvom de spillede fantastisk sidste sæson, det var, jeg tror, det var 35 af deres sådan noget 51-62 kampe, som de spillede, hvor de vandt. De havde en fantastisk, alle deres turneringer, de spillede, klarede det så fantastisk godt i. Men jeg ved ikke, om de kan gentage den her intensitet, som de havde sidste sæson. Det tror jeg simpelthen ikke, de kan. De har købt Calafiori, som virker som en rigtig god tilføjelse til klubben, og så har de også selvfølgelig gjort Raya permanent. Jeg er lidt i tvivl om, det faktisk er nok for dem, for at være helt ærlig. Fordi selvom de manglede en til at overtage den her left-back-rolle, som de nu har i Calafiori, så føler jeg stadig, at de mangler en reel nier, som faktisk kan overtage for Gabriel Jesus. Jeg ved ikke, om Kai Havertz egentlig er en god nok nier. Han er lidt den her sådan falske nier nok nærmere for at være lidt mere sådan en offensiv midtbanespiller, striker. Men jeg ved sgu ikke, om han er fint nok, hvis de gerne vil fortsætte med at skulle udfordre for titler. Derudover så mener jeg også, at de mangler en defensive partner til Rice, som kan gøre, at han kan få lov til at drive the ball forward, som man siger, og være mere sådan den her box-to-box-agtige spiller. Og jeg tænker lidt en Mikel Merino, som også er linket til dem. Han kunne være en fantastisk tilføjelse. Og jeg tror, at han vil give dem en langt mere sådan reassurance på midtbanen, end de har lige nu med en Jorginho. Jeg kunne sagtens se dem komme langt i en turnering uden for Premier League denne sæson her. Jeg kunne sagtens se dem lige så vel, som jeg kunne se Spurs have europæisk trumf, for så tror jeg også godt, de kunne se Arsenal gå hen og vinde Champions League denne sæson her, for de har, hvad det kræver, når det kommer til de her turneringer hedder det. De her kortere turneringer. Det virker virkelig som om, at turneringsfodbold er Arsenals bread and butter, og jeg tror sagtens, de kunne hen og vinde Champions League denne sæson her. Og så til sidst har vi førstepladsen, som er Manchester City, og jeg tror lidt, at måske det eneste, som kunne gå ind og gøre, at de ikke vandt ligaen den sæson her, det var de der 115 anklager her. Og jeg kunne også sagtens se, at de kom til at påvirke spillerne rent psykologisk, og få dem til at tænke, om det faktisk stadig var muligt at vinde titler hos City, og om de kunne undgå det her drop her til Championship. Men jeg tror, de er stærke nok rent mentalt, og det virker til, at altså, uanset om de, eller hver gang de møder modstand, så kan de godt komme op på hesten igen og faktisk give den gasser og vinde liga og vinde trofæer. Og ja, de har Son Alvarez, som jeg tror spilles noget med 2700 minutter for dem sidste sæson, og som er involveret i, jeg tror det var 19 mål eller sådan noget. Men altså hvert år, så sælger City bare stjerner, og jeg føler, at det er en form for sådan en offring, de skal gøre hver sæson, for at de ligesom kan fortsætte med at vinde de her ligaer. Jeg føler bare, at de har mere star power end nogle af de andre hold. De har nødvendigvis ikke mere kvalitet, men jeg føler, at de har en form for sådan en aura, som er meget populært at sige lige for tiden, over sig, som jeg tror gør, at de faktisk kan og vende ligaen endnu en gang. Men ja, det var min prediction. I må rigtig gerne sige, hvad I har at sige nede i kommentarerne. Kom eventuelt med jeres predictions, og så ses vi forhåbentlig i næste video. Hej.